Velkommen til gange step 1, også kaldet Fridas metode. Du har et encifret tal, som skal ganges med et tocifret tal. I det her tilfælde 3 gange 17. Fridas metode betyder, at du deler det op, tallet 17 op i 10'er og i 1'er. Så det kommer til at se sådan her ud. 3 gange 10 lig med 30. Bagefter siger du 3 gange 7 lig med 21. Og 21 lægges nu sammen. 0 plus 1, det er 1. 3 plus 2, det er 5. Og du har resultatet.